Yes, i dag vil Gangster Jones snakke om nye ting på Facebook. Først så har vi ham der Carol eller hvad fuck han nu hedder. Ikke? Han er en opblæst pikhoved. Fordi at han laver nogle lortevideoer, som ikke giver en skid mening. Giv mig 5.000 likes, og jeg danser nøgen rundt i København. Det er det eneste, han siger. Så han er en fucking like hunter. Okay. Så har vi Mikkels blog. Det er også noget, der er pis. Og det er kun fordi, han danser den der klamme dans. Hvis I gerne vil se den, så gå ind på Mikkels blog på Facebook, eller skriv det heroppe på YouTube. Ja. Så er der ham der Takada-san. Jeg ved slet ikke. Han er bare en taber. Altså hvad fanden er det for noget pis han laver? Så lad det være med at lægge videoer ind. Kan du ikke fatte det? Og så er der Torbens Videobix. Den er heldigvis lukket ned. Det er godt nok en taber, ham Torben. Lad mig se, hvem har vi så? Så har vi Morfars P4. Den er en pissegod blog. Jeg vil råde jer til at skrive det på Facebook, fordi I laver nogle virkelig sjove opslag og videoer. Og det var sgu egentlig det. Like for at subscribe på min kanal for at se nye videoer. Skriv venligst i kommentaren, hvad I gerne vil se næste gang. Later.